Okay, så er der også, der er nyt for Hanson. Der kan godt være, at nogen af jer, der sidder derude og tænker, Hanson, hvem fanden er Hanson? Og det er eddermame et godt spørgsmål. Hvem er de her tre drenge mænd bag mig? Det skal jeg sige. De her tre gutter, de er brødre. De har et band, der hedder Hanson. Og da jeg var en lille fyr tilbage i 1996, der havde de her drenge et kæmpe hit, der hed Bob, Bob, Bob. Og deres musikvideo, der fløj de bare rundt på rulleskøjter og sang Bob, Bob. Og så har man ikke hørt noget fra dem. Men så her for nylig har de skrevet på deres Twitter, hey everybody, der er en ny single på vej, der er et nyt album på vej, og der er en ny turné på vej. Og så er det, jeg bare sidder tilbage med den der følelse. Og hvad så for fanden? Altså, det var i 1996, I havde chancen. Man har ikke hørt noget overhovedet efterfølgende for de kære Hanson-brødre her. Så der er sgu ikke nogen tvivl, drenge. Er du galt? I får faktisk tre gang, gang, gang dagens nål.